har måske hørt en masse online love en masse ting, og jeg kommer bare til at sige, at jeg lover dig ingenting. Absolut ingenting. De næste minutter her, hvor vi kommer til at gå igennem, hvordan du opstarter dit eget marketing agency, der kommer jeg altså ikke til at love dig et bestemt resultat. Jeg kommer bare til at gennemgå logikken i det, og egentlig præcis, hvordan det er, at man kommer op og tjene bestemte beløber, som man måske går og drømmer om. Så jeg kommer ikke til at love dig noget om det. Jeg kommer egentlig bare til at gå igennem det helt step by step, hvordan du kan starte. Så det vil altså sige, at jeg kommer ikke til at sige, at du kommer op og tjene et ekstra beløb om måneden. Jeg kommer heller ikke til at sige, at det her er det, som du får økonomisk frihed på 30 dage. Det er egentlig bare for at vise sådan helt præcis, hvordan det foregår, hvordan man driver et marketing agency, hvad man laver i et marketing agency, og hvordan du selv kan starte. Og om du så vælger at tage handling på det bagefter, det er selvfølgelig helt op til dig, men jeg kommer i hvert fald til at lægge det hele på bordet for dig. Så for at gætte, så det her måske dig, fordi det her det er nemlig præcis den type person, den her video er lavet til. Så måske det her dig, du er mellem 16 og 25 år. Det er ikke fordi, at det har sådan en bestemt alder, men det er især nu, hvor man skal til at vælge hele sin fremtid. Man er sådan, okay, hvad skal jeg lave de næste 40 år af mit liv? Sådan, hvad skal jeg arbejde med resten af mit liv? Det føles som en rigtig stor beslutning, og det kan godt være lidt svært. Og så nummer 2, er, at du har måske lidt eller ingen erfaring inden for marketing. Og det er faktisk en kæmpe fordel, fordi der sidder rigtig mange virksomhedsejere derude, der er over 50 år gamle, og ikke er vokset op med sociale medier, ligesom du er. Så du har faktisk en kæmpe fordel allerede der. Du kender bedre til trends, du kender bedre til content, sociale medier, end de gør. Så du behøver faktisk ikke at have en uddannelse eller baggrund inden for marketing. Nummer 3 er, at du måske egentlig altid har kunnet mærke, eller i hvert fald de sidste år har kunnet mærke, at den oprindelige vej, den vej, som alle tager, måske ikke helt er for dig. Og du har egentlig ikke helt lyst til at følge flokken, så det føles ikke rigtigt for dig. Og det er måske også fordi, at du måske er meant for noget andet. Okay, så der er også en type, som den her video ikke er for, så det er også lige vigtigt lige at call det out. Så hvis du leder efter en måde at tjene hurtige penge på, uden at selv lave noget arbejde, så er det her altså ikke videoen for dig. Så kan du faktisk lige så godt bare klikke ind nu. Og hvis du heller ikke er klar til at lære noget nyt, og få mere viden og erfaring, jamen, så er det her heller ikke for dig. Så hvis du kan relatere til nogle af de her 2, så kan du egentlig bare hoppe videoen nu, og så lad os egentlig bare fortsætte resten af os. Det her, det er markedet, som vitterligt aldrig forsvinder. Folk har altid brug for marketing, og det kommer jeg egentlig også til at gå lidt mere i dybden med. Men det her det er egentlig sådan udgangspunktet. Så i Danmark lige nu, der er der over 400.000 virksomheder, hvor 99% af dem de er små eller mellemstore virksomheder. Og tingene er, at de har jo alle sammen brug for flere kunder. Ellers kan de ikke overleve, så de bliver nødt til at lave marketing. Så det er egentlig det, som du går ind og hjælper med. Det kan være klinikker for mig, for eksempel jeg arbejder med skønhedsklinikker. Det kan også være malerfirmaer, håndværkere, frisørsalonger, hudterapeuter, hvad ellers, tandlægeklinikker, psykologer, caféer, bare for at nævne nogen. Men vitterligt i hele landet, i hver eneste by, er der i hvert fald en virksomhed, der har brug for hjælp, eller flere. Der er så mange virksomheder, som har brug for marketing. Godt. Og hvert år, der kommer der faktisk også 30.000 nye virksomheder, som er nyopstartede, og også gerne vil have nye kunder. Især markedet bliver egentlig ved med at sådan expand og blive større og større, så der kommer altid til at være brug for marketing og for marketing agencies. I livet, der bliver du ligesom serveret de her 2 veje. Altså den oprindelige vej, som de fleste tager, det er den her med uddannelse og fast job. Så hvor du egentlig bare vælger en retning, og så er du sådan, okay, fedt, det er det, jeg laver de næste 40 år. Og der er rigtig mange, der ikke er klar over, hvor dyrt det egentlig er i den forstand, at du giver al din tid væk. Altså sådan, det er din tid, du bliver betalt for. Den anden vej, man kan gå, det er internettet. Så for eksempel findes der jo trading, dropshipping, UGC, sådan noget UGC, User Generated Content. Man kan være influencer og lave content. Og i princippet, hvis du får succes med det, så får du også en masse frihed. Men der er også bare rigtig mange, som går i gang og ikke lykkes med det. Og der er også rigtig mange, der ender med at tage penge på det. Så og den største grund til, at folk ikke får succes, det er også fordi, at de simpelthen vælger at gøre ingenting.
De vælger ikke at tage handling på det, de har måske et brændende ønske om at starte deres eget, men de sidder egentlig bare og venter på det rette tidspunkt, som aldrig kommer. Men der er altså også en tredje vej, og det er det, jeg kommer til at snakke om i den her video. Så sælg noget ægte til nogen, der betaler for det. Det er så simpelt, altså sådan, du sælger en service, som der er en virksomhed, og det er altså ikke private personer, vi sælger til, det er virksomheder, som har CVR-nummer, og så har de budget, og så har de altså brug for marketing. Så det du egentlig sælger til dem. Og de mangler alle sammen den samme ting, og det er flere kunder. Så det er egentlig det, du hjælper dem med helt basalt. Du hjælper virksomheder med at få flere kunder. Okay, men der er også en misforståelse, som rigtig mange har, og jeg tror også, det er grunden til, at mange ikke går i gang, selvom de måske gerne vil. Det var også derfor, jeg måske også selv ikke startede før lang tid efter. Og det var fordi, at jeg tænkte, at jeg kan jo ikke noget inden for marketing. Og det er altså en rigtig, rigtig dyr misforståelse. Fordi at det er faktisk to helt forskellige ting, det her med selve det at lave content på sociale medier, sætte annoncer op og de her ting, og så selve det at drive et marketing agency. Fordi, lad mig lige give dig et eksempel, okay? Så hvis du forestiller dig et malerfirma, den person, som ejer det her malerfirma, er det den person, som er ude og male hver eneste væg? Typisk ikke. Måske vil sige helt nyopstart, men sådan typisk er det andre, der gør det for dem, og så styrer de egentlig alt det, der bliver gjort. Så de står for måske kommunikation, de står for sådan management, de står egentlig for at drive virksomheden, de står for virksomheden. Så det min pointe egentlig er, det er, at du behøver egentlig ikke at vide det hele inden for marketing. Du behøver faktisk heller ikke at være sådan et marketinggeni eller noget som helst. Du skal bare være den person, der får tingene til at ske. Altså du skal være den, der tager handling, sørg for, at tingene sker. Godt. Så lidt om min historie. Jeg plejede faktisk at arbejde som tjener, og det kommer måske bag på mange nu, hvor hvis man sammenligner de her to billeder. Fordi for lidt over et år siden, faktisk snart 2 år siden, der var jeg tjener på et hotel. Jeg havde en lav timeløn, faktisk sådan, jeg tror den laveste man kan have egentlig, og jeg knoklede røven ud af bukserne. Altså jeg arbejdede også i et supermarked samtidig, og selvom jeg knoklede mega hårdt, så havde jeg bare ikke råd til for eksempel at rejse, og sådan, jeg synes bare virkelig ikke, at der var særlig meget tilbage på bunden, efter at man havde betalt skat. Så ja, det var sådan, jeg plejede at leve her for 2 år siden. Jeg mødte op på mit fuldtidsjob i Rema, og så mødte jeg op på mit tjenerjob bagefter, og knoklede egentlig fra morgen til aften, og tjente stadig ikke det, jeg gerne ville. For jeg var jo bare blevet fortalt, at det er vejen, altså det er sådan, man skal gøre. Man skal bare arbejde, og så bliver du bare betalt for din tid. Men for lige at være sådan helt ærlig, jeg tjente omkring de her 130 kroner i timen, og det var for mig ikke et beløb, jeg sådan var stolt af, og det var heller ikke et beløb, der ligesom kunne give mig den frihed, jeg ønskede. For jeg ønskede 3 typer frihed, både tidsmæssig frihed, økonomisk frihed og lokationsmæssig frihed. Og det har jeg så fået nu, men der er mange, der nok bare egentlig tager den nemme vej og siger sådan, at det er jo bare held. Det er bare held, og det vil jeg ønske, men det er det altså desværre ikke. I wish. Det var en hel proces, så sådan, altså jeg arbejdede både gratis for et marketing agency for at lære, hvordan det hele foregik. Jeg tog også et kursus. Jeg lærte egentlig fra mennesker, der allerede selv drev et marketing agency, og så viste de mig, hvordan det hele fungerer sådan indenfra, altså fra bag kulisserne. Og det er egentlig hele den proces, og det system, jeg kommer til at tage dig igennem i resten af videoen. Så jeg har egentlig sat meget simpelt op i 4 trin. Og det er præcis sådan her, du kommer til at få et succesfuldt agency. Så nummer 1, det er, at du skal finde en virksomhed. Det skal være en virksomhed, som måske allerede laver content på sociale medier eller laver annoncer, men de gør det ikke særlig godt. Eller også så har de slet ikke noget på sine sociale medier. Så det er egentlig den type virksomhed, du skal finde. Altså en, som måske allerede er i gang og så videre, men de markedsfører sig egentlig ikke rigtigt på sociale medier. Og nummer 2, det er, at du så giver dem løsningen. Og det er simpelthen ved at vise dem helt direkte, sådan, hvor meget de egentlig misser out på, altså ved at ikke
markedsføre sig selv på sociale medier, så du tager dem igennem, hvor meget de egentlig kunne tjene, hvis du nu beregner sådan, hvor meget deres kunder egentlig er værd for dem, så kan du egentlig beregne helt præcis hvor meget, eller næsten sådan cirka hvor meget, at de egentlig går glip af om måneden ved ikke at markedsføre sig selv på sociale medier. Nummer 3, det er så, at du leverer din service. Så du hjælper dem med at f.eks. sætte annoncer op, eller lave content for dem på sociale medier, og egentlig sørge for, at de får kunder igennem sociale medier. Og så vil jeg også lige hurtigt sige, at du lever jo i en fantastisk tid lige nu. Vi lever i en fantastisk tid lige nu med AI, som faktisk kan gøre alt det tunge arbejde for dig, så du egentlig ikke behøver selv at gøre alt manuelt. En opgave, der normalt ville tage 2 timer, kan AI gøre på 2 minutter i stedet for. Så det er virkelig, virkelig smart, og det sparer dig også bare en masse tid. Og nummer 4, det er så betaling. Og det sætter du egentlig bare op til at være hver måned. Så hver måned så fakturerer du f.eks. 5.000 kroner om måneden. Og det er egentlig selve ordene, det her med hver måned. Du skal lægge mærke til, fordi at du kan forvente en indkomst hver eneste måned. Så det vil sige, at du faktisk kan vækste din virksomhed, så i stedet for at de betaler én gang, for eksempel ligesom hvis man nu solgte nogle, lad os sige du solgte t-shirts for eksempel, så køber de måske én gang, og så kan det være, at de lige køber igen på et andet tidspunkt, men du bliver egentlig ikke betalt månedligt, du skal egentlig hele tiden ud og finde nye kunder, hvor her, der har du faktisk de samme for kunder, som du virkelig fokuserer meget på at hjælpe, og så betaler de dig fast om måneden, så du egentlig altid, sådan, så længe dine kunder bliver med dig, så kan du faktisk vækste din virksomhed for flere kunder, imens du begynder at tjene mere. Så for lige at sætte et regnestykke op, fordi som jeg sagde, jeg kommer ikke til at love dig noget som helst. Jeg vil bare vise dig regnestykket helt simpelt, så du selv kan se matematikken og logikken i det. Så hvis en kunde betaler dig 5.000 kroner om måneden, det var bare lige det, jeg tog udgangspunkt i, fordi det var det, min første kunde betalte mig. Min allerførste kunde lukkede efter 2 uger, som betalte mig 5.000 kroner om måneden. Så lad os sige, du lukker din første kunde 5.000 kroner om måneden. Når du så har 3 kunder, og de også betaler dig 5.000 kroner om måneden, så det er jo 5.000 gange 3, det er jo 15.000. Og så efter du har 5 kunder, så tjener du 25.000 kroner om måneden. Og hvis man lige sammenligner med det for eksempel, som jeg plejer at tjene, de her 130 kroner i timen, jeg vil aldrig kunne nå op og tjene det her på så lidt tid om måneden. Altså jeg tror, jeg bruger sådan noget 3-5 timer om måneden per kunde. Så du kan altså nå at have rigtig mange kunder, før det overhovedet tager så mange timer som et fuldtidsjob. Men det er faktisk ikke selve det her tal, der er det interessante. Det er det her med, at du bliver betalt hver måned. Så for eksempel, de kommer ikke til at stoppe med at betale dig, fordi dine annoncer, som du sætter op for dem, eller deres annoncer, de skal jo køre hver måned. Det er ikke fordi, de bare lige pludselig tænker, i januar, der vil jeg gerne stoppe med at have flere kunder. Nej, du holder hele tiden motoren kørende, fordi de vil hele tiden selvfølgelig gerne have nye kunder og vækst til deres virksomhed. Og jo bedre du gør dit arbejde, så jo flere kunder du giver dem, jo gladere de er for det, jamen jo længere kommer de også til at blive ved dig, og jo mere tjener du også på sigt, og så kan du egentlig vækste din forretning på den måde. Så og så stabler det sig egentlig bare op, så du går fra 3 kunder til 5 kunder, til 10 kunder, til 20 plus for eksempel. Og det er der, hvor at den drøm, du går med, egentlig bliver helt realistisk, og du kan se, hvordan det kommer til at ligesom blive sat op sådan helt logisk og i forhold til matematik. Så det er egentlig bare ren matematik, at hvis du har 3 kunder, så tjener du 15.000 om måneden, hvis du tager 5.000 om måneden per kunde. Og hvis du har 10 kunder, jamen, så tjener du altså 50.000 kroner om måneden. Og der er også noget andet i forhold til selve det her med at levere din service. Der er jo mange, der sikkert tænker, om jeg er ikke særlig kreativ, eller jeg er ikke så god til alt det der sådan teknisk og alt sådan noget. Men vi har faktisk jo AI, som jeg nævnte tidligere, hvis du husker det, sådan, AI kan vitterligt lave næsten alt for dig. Altså vitterligt sådan, alt sådan service, delivery, alt du skal levere for kunden, for eksempel. Lad os sige, at du skal lave en annoncetekst, eller en caption, eller lave nogle posts. Altså AI kan lave det hele for dig. Men der er rigtig mange virksomhedsejere, der ikke ved, hvordan man bruger AI ordentligt, så du går egentlig ind og hjælper dem med det hele, både med deres markedsføring, men også sådan, ved hjælp af AI til at lave den bedste markedsføring for dem. Så du bruger egentlig
AI til din fordel og sparer dig en masse tid, samtidig med, at du hjælper virksomheder med at få flere kunder. Og så er der også lige noget, som rigtig mange her på internettet ikke lige fortæller dig, fordi du hører sikkert tit, at alle kan gøre det, og altså sådan, for eksempel folk, der siger, at der er ikke noget særligt med mig, du kan også gøre det, sådan alle kan gøre det. Men der vil jeg altså lige sige noget andet, fordi at det kan godt virke, altså sådan, selve systemet, jeg bruger også ved, at det virker. Men det er ikke alle, der kan. I'm so sorry, fordi, okay, let's just be honest here. Fordi der findes en masse marketing agencies i forvejen. Du er altså ikke den eneste, der tilbyder det her. Og der er rigtig mange, der også gør det præcis på samme måde. For eksempel skriver den samme besked ud til virksomheder. Og så kommer de også til at stille dig det her spørgsmål med, hvorfor skulle jeg lige vælge dig? Altså lige præcis dig. Og det er egentlig hele det spørgsmål, du skal kunne svare på. Fordi det handler nemlig om at skille sig ud. Det er det vigtigste, altså sådan, at du kan skille dig ud, og ikke lyder som alle andre, ikke tilbyder præcis det samme som alle andre. Så der er faktisk 3 løsninger på det her, eller sådan en samlet løsning i 3. Så det er egentlig, altså det er ikke fordi det er sådan svært, men det er et valg, du skal tage. Så det første er at være meget specifik. Så du vælger en type virksomhed, for eksempel for mig valgte jeg skønhedsklinikker, og så går du egentlig all in på at prøve at forstå dem bedre end nogen anden, så du også kan hjælpe dem bedre end nogen andre. Så du egentlig specialiserer dig inden for en type virksomhed. Og det gør nemlig, at lad os sige, at der er dig, og så et andet marketing agency, og det her andet marketing agency, de hjælper alle typer virksomheder. Hvor at du står her, og du hjælper kun skønhedsklinikker. Hvis der så står en potentiel kunde foran dig, eller foran jer, sådan en skønhedsklinik, hvilket bureau er det samme? Hvilket bureau tror du, at den her klinik kommer til at gå med? Jamen det er jo højst sandsynligt dig, fordi at du jo specifikt hjælper skønhedsklinikker. Så det giver dem en rigtig god grund til at vælge dig. Og nummer 2, det er at bygge ægte tillid. Så altså, du er menneskelig, du prøver ikke bare at være ligesom alle andre, og du skriver ikke bare sådan det samme som alle andre, tilbyder det samme som alle andre osv. Men du er egentlig bare dig, altså du er dig selv, og du er menneskelig og til at stole på osv. Nummer 3, det er at rent faktisk levere et godt resultat, fordi det er nemlig det, som gør, at kunder på sigt bliver hos dig, og det gør egentlig også, at de refererer dig videre, så du kan få flere kunder på sigt. Så alt det her, det er et valg, som folk sjældent sætter sig ned og træffer, men det er altså det, der koster en succes, hvis man ikke gør. Så det er hele grunden til, at rigtig mange ikke får succes med det også. Der er nummer 1, det her med ikke at tage handling på det, men nummer 2 er altså også det her med at være ligesom alle andre. Så det er super, super vigtigt, at du skiller dig ud. Og det er netop det, jeg faktisk hjælper med. Jeg bruger selv et system, der hedder Agency Flow, og det hjælper dig egentlig med hele processen at få kunder, men også giver dig værktøjerne, og ved siden af det får du så også personlig hjælp fra mig, så du aldrig kommer til at sidde fast i det hele alene, og du aldrig kommer til at sidde og være i tvivl om noget. Så det hele starter egentlig bare med en kort samtale, så hvis du egentlig godt kunne tænke dig at starte dit eget marketing agency, så tænker jeg, at vi kan tage en snak, hvor jeg lige kan høre om, hvad dit mål egentlig er, og hvor du står hen lige nu. Og så vil jeg egentlig bare sige til dig helt ærligt, om jeg tænker, at vi kan hjælpe dig, og hvis ikke, så siger jeg det direkte til dig. Så den kan du booke sådan en samtale under videoen her. Men noget andet, jeg også lige vil sige inden, det er, at der er rigtig mange, måske du kender det selv, der siger sådan, at jeg starter i morgen, og så ender det med at blive næste uge, næste måned, næste år, og så videre, og så går der bare flere år, og så ender man med at være 60 år, og har egentlig aldrig forfulgt den drøm, som man egentlig gerne vil have opnået i en ung alder. Så jeg vil sige, at hvis det er noget, du reelt går og overvejer, og måske har haft tanken eller ideen i lang tid om at starte dit eget, så synes jeg altså bundærligt fra erfaring, at det vil give allerbedst mening at starte i dag og ikke i morgen. Så ja, hvis du tænker, at det kunne være noget for dig, så book en samtale herunder, og så tager vi en snak og ser, om jeg kan hjælpe dig.